Ja, det var HC Sparsbank. Og jeg skynder mig lidt at smutte herud, for det er sjældent, man får lejlighed til at stå foran så mange mennesker på en gang. Og jeg vil godt forsøge med en lille vits. Jeg ved godt, at alle HC's medarbejdere de kommer farerne bagefter. Det er den bedste måde at få samlet HC's medarbejdere på. Det er en et eller andet sted begynder at fortælle en vits. Men en søndag formiddag herude ved Ramløse Å, der gik en far med en meget lang bambusstang, og for enden af den, der var et ræb. Og nede i ræbet der, der lå hans lille søn på 4 år og skulle lære at svømme. På den anden bred kommer der gående en herre i gummistøvlen og hat med en masse blink på. Og han står lidt og kigger, så siger han, hvorfor bruger du ikke regnorm eller blink? Kort før åbningstiden, så opdagede man, at den store gorilla, den var død. Der kommer mange for at se den gorilla, så man vidste ikke rigtigt, hvad man skulle gøre. Man kunne ikke være bekendt at sige, at man ikke havde den. Så man ringer til den skuespillerforbund, og så siger de, at vi sender en mand ud. Han kommer der med det samme og trækker en æbdragt og hopper ind i bordet. Så skal han spille gorilla der. Det går også fint med det. Der er ingen, der kan mærke til, at det ikke er en rigtig gorilla. Men så på et tidspunkt, mens han kravler rundt op i et af de højeste træer der, så falder han ned og ud over hegnet og ned i buret ved siden af. Og det er løveburet, der er der. Han lander lige foran en løve, der kigger på ham. Så bliver han helt rundt bange, og så råber han, hjælp, jeg bliver spist! Så siger løven, hold din kæft, ellers bliver vi fyret væk to. Ja, det var stationsforstanderens lille søn, Kai Julius, der var i skole for første gang. Og da han så kommer hjem, så siger hans mor, nå, hun gik det så op, Kai Julius. Var det sjovt her i skolen? Det var noget værre snyd. Vi sad på sådan nogle hårde træbænke, men der stod første klasse på døren. Så vil jeg da også prøve. Den foregår nede i Helsinge, på en af de lokale restauranter. Og overtjener, må jeg lige stille dem et personligt spørgsmål. De tjeneste her. Den tjener, der i sin tid tog imod min bestilling, ved man, om han efterlod sin unge familie? Så var der den om de tre drenge, der mødte en troldmand. Og som altid, når man møder en troldmand, så får man lidt ønske opfyldt. Og det gjorde de her tre drenge også. Den første, han ønskede sig at blive 10 gange klogere. Bling! Så var han 10 gange klogere. Nummer to dreng tænkte, nu skal han have en ekstra tand. Så han ønskede sig at blive 20 gange klogere. Kling! Så var han 20 gange klogere. Den sidste dreng tænkte, nu skal han have hele armen. Og han ønskede sig så at blive 100 gange klogere. Kling! Så blev han til en pige. Her forleden dag, der var møde i jagtklubben, og da alle deltagerne de ankom, der var der en af dem, der kom fuldstændig bundet ind i en bandage over hele kroppen. Og de andre kiggede på mig og sagde, hvad er der sket med dig? Jo, så han sidste søndag var på jagt ude i skoven, og jeg kom gående derude. Så kom jeg til en lille bakke med en lille hul i. Jeg stillede mig op foran og sigtede, og reven kom ud, og bang, jeg skød den. Det var alle tids, så jeg gik videre. Så kom jeg til en lidt større bakke med et lidt større hul i. Jeg stillede mig op foran og sigtede. Bjørnen kom ud, bang, jeg skød den. Så det gik altid. Så jeg gik videre. Så kom jeg til en enorm stor bakke med et enormt stort hul i. Jeg stillede mig op foran og sigtede, og så kom toget. Så gav jeg da også godt en lille en. Det var nede i Helsing, nede på et værtshus, der stod bartenderne og havde lige blandet en drink. Så der skal jo citron i, så han tog en halv citron, og han pressede den rigtig, rigtig hårdt. Og han er kæmpe på at kunne presse alt saft ud af en citron. Så han var frisk, og så spurgte han ud i lokalet, om der var nogen, der ville forsøge at presse mere ud af den. Og hvis der var nogen, der kunne, så ville han give en drink. Det var Bjørn. Der var en lille fyr, der rejste op og sagde, det ville han godt prøve. Så han kom op, og han tog fat om den, og han pressede den rigtig, rigtig hårdt. Så fik han 2 brød ud af den. Det var bartenderen i Rønland noget ved noget over, så han spurgte ham så, hvordan han egentlig bare sad med det. Det var simpelthen ikke noget. Jeg er skatteinspektør.
Ja, vi bliver nede i Helsing. Det var her forleden dag, der skulle Sonja, hun skulle have en ny træningsstart. Så hun går ned i den lokale sportsforretning og kommer ind og hører sig på de træningsstarter. Og hun får så lov til at prøve. Og hun prøver faktisk dem alle sammen. For hun er ret dræsen, og der var ikke nogen, der lige faldt i hendes smag. Det var meget svært at finde en. Og hun havde dog set, da hun kom ind i forretningen, at på en af de mannequiner, der var ude i vinduet, der har en. Og den var simpelthen overlækker. Det var lige noget for sådan, man skulle næsten tro, hun selv havde syet. Og hun får så overtalt personale til at pille ned af mannequinen og prøve den, og det er bare lige Sonja. Så hun køber den og går. Så går der et par timer, og så kommer chefen, og han undrer sig noget over, at der står en helt kødgrøn af mennesker og griner uden på en forretning. Og det forstår han ikke. Så han går ind og spørger personale, hvad foregår der? Ja, det vidste de ikke, det har de ikke tid til at beskæftige sig med. Men han er jo chef, så han må lave lidt selv. Så han går ud og kigger i vinduet og ser mannequinen, og ser så igen menneskerne, der står og griner. Men så får han også øje på, at i hånden på den mannequin, der er et skilt, og der står, sådan skal de være klædt, når de dyrker deres yndlingssport. Så vil jeg også lov. Min den foregår oppe i Gildeleje. Det var to fiskere, der havde været på havet. De havde fanget mange fisk, og de havde fået god pris for dem. Det var dengang, der var fisk oppe i havet deroppe. Og de bliver så enige om, nogle af de her penge, dem vil de bruge på en tur. De har taget en tur i byen, og de bliver så enige om at tage en tur til København. Og det foregår på den måde, man tager til Helsingør, og så tager man kystbanen ind til København. Og på vej til København, der kommer de til at dele kupé sammen med en ung præst. Og de sidder med hver deres avis, og så siger de fisker til den anden, du, hvad skal du lave, når vi går til København? Jeg skal drikke bajer fra jeg vågner til jeg falder. Og ja, det er så lidt af. Så siger den anden fisker, hvad skal du så lave, når vi kommer til København? Jeg skal ud og finde en ny veninde hver dag. Og det er ikke rigtig meget af det der, det er meget sjovt. Så sidder de og læser lidt videre i avisen, og så siger den ene fisker til den anden, hvad er lumbago? Det ved jeg ikke, svarer den anden fisker. Nu synes han, at den unge præst på tide, han blander sig i den her samtale, så han siger til de her to fisker, lumbago, det er vor herres straf til folk, der drikker for meget, og som tager sig en ny veninde hver dag. Ja, siger han med fiskeren så. Fordi der står nemlig her i avisen, at biskop Simør skal opereres for lumbago. Ja, Mester Mikkelsen, som var ude og gå tur i sit lysår. Og da han havde gået en times tid, så var han lidt tørstig, og så derfor gik han lidt på den. Så var han og bad om et glas mælk. Men nu var det sådan, at bartenderen havde mig en meget venmand, så han gav lige rum sådan et skvald. Eller stod og meldte den i et skvand rom, inden han serverede den for præsten. Og efter det syvende glas, så kiggede præsten på ham med svømmende. Hvad er det sådan, så jeg kan købe ko? Det er også lige slutte. Det var en arme stakkels mand. Der var fejret vildt ude til Haras ørken. Der var Haras, der ved en forfærdelig tørst. Men han var så heldig at møde Billy, og så sagde han den her sådan spirin, om han kunne være med. Det kunne han ikke. Men manden fik tilbudt om at købe et slips. Men nej, det var ikke det, han havde brug for. Så han måtte kravle videre og søge på land. Men heldigvis så kom der en karavane. De kunne ikke undre et vand, spurgte manden igen. Nej, det kunne de ikke, men de havde ikke brug for at købe slips. Det havde han ikke brug for, og nu var kraften næsten at stoppe. Men langt ude i det fjerne, så han en lille oase. Vand, tænkte han, for i oasen lå der en restaurant. Han havlede og brugte sin aller sidste kræfter på over til oasen. Vand, tænkte han. Men nej, for at døren gode manden sagde.
Jep, jep, jep! Øvrigt! Mod lagokken! Wait! Man værd sin vej.
får de dit livs glade ansigt. Se! Det var en far! Det var en gammel dame!
TV-avisen med de seneste nyheder. Sult og sygdomme truer på ny i Afrika. Tørke og borgerkrig udløser en sultekatastrofe af uhørte dimensioner. Mere end 500.000 mennesker må hjælpe omgående eller støtte i af sult. 40.000 rumænske børn lever fortsat på institution. De nævnte børn er alle under 6 år, mangler tøj og er stort set frarøvet fysisk og psykisk kontrol. En stor hjælpeaktion er nu i gang. 70-årig kvinde tævede ihjel i sin seng. 21 kriminalfolk i er morderen. Mere om det kl. 21.30. 84-årig sparket ned af 16-årig. To 14-årige piger bankede på den 84-årige dør og blev lukket ind. Kort efter lukkede den ene af pigerne en 16-årig dreng ind, der mishandlede den 84-årige, så hun næsten var død, da man fandt hende. Tre børn så til, mens mor blev far. Det blodige drama fandt sted i en lejlighed. Faderen blev såret i halsen og fik halspulsåren skåret over. En lille kat kom i dag på afveje. Den lille kattekilling kravlede op i havens højeste træer og kunne ikke komme ned igen. Lisbeth, som pigen hedder, der ejer katten, græd og var dybt ulykkelig. I ser her, hvordan Lisbeths ansigt er helt tykt af gråd. Men nu kommer Falk og sætter den store stige til, klatrer op og får lille misen ned fra det høje træ. Og Lisbeths glæde med gensynet over sin lille mis er rørende. Det kunne nemt have været en frygtelig tragedie, hvis ikke Lisbeth selv havde haft åndsnærværelse til at dreje 000. Den lille kat kan takke Lisbeth for, at den i dag er i live. Og så lad os se den. Først nu på vej. Oh,
siger vi tak for altså den venlige opbakning her til HC. Yeah.
historiker. Højre danske. Er det virkelig rigtigt, at I fortæller, at du vil springe op, når Danmark er i nød? Det er mange. Mange tusinder af unge, der er i nød. Danmark har ikke arbejde til de unge. Jeg vil gerne være elektriker, men jeg har ingen lærer. Er Danmark i nød, Holger? Spring nu op og hjælp mig og de tusinder andre. Og jeg tog det, at jeg blev...
Okay, okay, okay. Nogle år siden, jeg var på stormvildtjagt i Afrika. Pludselig var der noget, der raslede buskene. Jeg vil gerne have 5 lodsedler til politiets lotteri. Ja, det.
ja, ja. Og så klokken 8, så er han i skole. Ja, ja, ja. Han kommer hun ikke for sent. Nej, det gør han faktisk aldrig. Nej, nej, selvfølgelig kommer han ikke for sent. Nej, nej. Og når han så kommer hjem, ja, så skal han jo ud og havre. Ja, ja, ja. Ja, der er med at høre på sin gård. Ja, ja, ja. Og så bliver han trappet som en djævel. Som en djævel. Ja, han kan det hylde der, knækken, ja, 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 ja. Og så om aftenen, ja, så er han jo ydelig i H.U.C. Ja, ja, det er jo derude, alle pølserne er ude, ja. Jamen, hvad er lektierne? Hvad er nogle lektier? Han har noget for. Ja, han har noget for. Ja, ja, ja. Ja, jeg er sammen med pølserne, ja. Ja, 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 ja. Nej, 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 ja, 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 ja. Men vi må jo hellere hjem til gården, ja, ja. Men vi skal da endelig kigge ind, hvis de skal komme. Ja, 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 kom til gården. Præcis, og min helt store fornøjelse at kunne præsentere noget, som jeg med garanti kan sige, at vi alle sammen holder utrolig meget af, og som vi formentlig på et eller andet tidspunkt har gjort os bekendtskab med.
Lad mig præsentere den formidable, exceptionelle, uimodståelige gyngehøvding. Hvor gammel er du, lille ven? 6 år. Ja, det er så ikke lige lovligt set at være ude så en lille pige som dig. Jo, det kan da godt være. Så ser jeg ellers mod hjem, ikke? Nej, det skal jeg altså bare falde ikke. Sig mig, hvor bor du? Det siger jeg ikke. Hvad hedder du? Det siger jeg ikke. Ved du hvad? Du har bare svaret rundt, når politiet spørger. Og sig mig så, hvad det hedder, hvor du bor. Jeg siger det ikke. Jamen, så kan du vel i det mindste fortælle mig, hvorfor du ikke kan gå hjem. Det skal jeg nok. Da klokken var 12, kom min far hjem. Så skal jeg ind til faktisk og smække med døren. Mor turde og tog hjem til mamma. Ja, ja, og hvad så? Og hvad så, siger du? Tror du, jeg vil se hende lige tilbage? Den store husleje.
100.000. Når jeg driver det til at blive som jeg en dronning bliver. Men beklag ikke staklerne, for jeg hører til miraklerne. Men hvilke herre!
45 år, og jeg går også i skole hver eneste dag. Kan du gætte, hvad jeg er? Ja, lad mig nu se. Du må være snot dum. Ja, det kan. Jeg burde vel vide, hvad jeg snakker om der, hva'?
den vil vi nok aldrig nogensinde glemme. Nej. Nej, vel. Og derfor, netop derfor vil jeg foreslå, at vi samler ind til Giro 400. Det synes jeg er god. Og i din lille tissepotte, fordi på den gang du var lille, du skal se. Er man min skål? Og jeg vil foreslå, at vi vælger melodien. Mor, jeg skal tisse. Nej, nej, unge, den er for gammel. Så hellere en lille pige i fladesko, ja. Nej, så skal det være det der med os, at Helmut, ja. Ja, det har jeg ikke betalt os, ikke? Det vil små lille. Ja, det er
synes det er lidt synd, at I ikke kender alle de medvirkende lidt bedre, så vi vil tage dem og snakke lidt med hver anden. Ja, hvad hedder du? Anders. Hvad laver du i din fritid, Anders? Mange ting, jeg hører. Kan du lige være med? Ja. Er det sjovt at være abe? Nu eller sådan, så er det. Ja, tak. Hvad hedder du? Er du med i den første gang? Ja. Bær. Hvad hedder du? Malene.